Drømmer du om at leve af din sport, men synes du samtidig, det er en umulig opgave at få fat på sponsorer og vide, hvor du egentlig skal tage fat hen, når du prøver at sælge dig selv som atlet, så er Atletakademiet det perfekte sted for dig. For uanset om du er amatør eller professionel, har 200 eller 10.000 følgere på sociale medier, så har du altså mulighed for at tjene penge på brandsamarbejder. Og hvordan du gør det? Du bliver selvfølgelig en del af Atletakademiet. Atletakademiet er Danmarks første online akademi for ambitiøse atleter, der vil leve af deres sport. Rigtig mange atleter går i stå, fordi de ikke ved, hvordan de skal vækste på sociale medier, eller få lidt ekstra økonomi ud af brandsamarbejder. Og det er præcis det, du lærer her. På Atletakademiet får du et system, der trin for trin viser dig, hvordan du kan opbygge det personlige brand, der tiltrækker muligheder. Du lærer at lave content, der giver dig flere følgere og får brands til at se værdien i dig. Og så lærer du at præsentere dig selv professionelt, pitche og lande samarbejder, der rent faktisk betaler sig. Kort sagt, så lærer du at gøre dit personlige brand til din indtægtskilde, så din karriere ikke alene afhænger af dine resultater på banen. Men det er ikke alt. Som medlem af Atletakademiet får du også adgang til live-sessioner, hvor jeg inviterer professionelle atleter og eksperter fra sportsbranchen ind i din varme stol, hvor du kan stille med spørgsmål. Du bliver en del af et netværk for atleter, hvor I kan spare med hinanden. Og sidst men ikke mindst, så får du også adgang til betalte samarbejder igennem Atletakademiets netværk. Mit navn er Patrick, og til daglig er jeg sportsfotograf og content creator. I de seneste 6 år har jeg arbejdet med sportsklubber, organisationer og brands, hvor jeg har siddet med branding, partnerskaber og sociale medier. Derudover har jeg arbejdet med flere hundrede atleter på tværs af mere end 20 sportsgrene, alt fra amatører til OL-deltagere. Og denne sommer lavede jeg over 100.000 kroner bare på at lave content. Og her brugte jeg det system, som du lærer på Atletakademiet. Jeg har startet Atletakademiet, fordi jeg har oplevet rigtig meget talent gå til spilde på grund af manglende økonomi. Og det vil jeg gerne være med til at ændre på ved at vise dig, hvordan du kan bruge dit personlige brand og dine sociale medier som en indtægtskilde. Hvis du er klar til at investere i din karriere, så kan du lige nu ansøge om at blive en af de første atleter på Atletakademiet. Vi åbner meget snart, og der er begrænsede pladser. Vi ses.